like alle mine film ude på min YouTube med min lille søde hund, Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad. Jeg går snart i seng for at sove. Den her film bliver først lagt ud på YouTube i morgen på et eller andet tidspunkt, når jeg står op. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Of the armed forces of the United States in this region. Og i uge 1000 amerikanere i dag samlet omkring Det Hvide Hus til præsidentfamiliens årlige påskearrangement. It's the first husband and I. Wonderful tradition. Den 139 år lange tradition indebærer blandt andet at påske ikke om kap i den store bolig. I've seen those kids and they're highly, highly competitive. That I can tell you. Jeg har spurgt ind på lystfiskerne, hvorfor DTU Aqua, hvordan det står til med bestanden, og det gør det ved at fiske. Sådan for at tæle, der er det op til, og der bliver talt. Dæk, så står vi på kysten, som er der til, hvor man ikke hvor mange der fisk, turist. Tak. Hvad han kunne fortælle, i Danmark 21 dage de sidste 12 måneder, informationerne skal bruges for at sikre en sund fiskebestand på sigt hele vejen rundt om Fyn. Men de bevæger sig væk, så det bliver lidt længere at gå tur, end jeg regner med. I flyverne er det. Mange af fiskerne har kommet en god kikkert, og det gør en del. På jorden er den næste fisker også en tysk turist, havørret. Og da det jo i virkeligheden fiskebestanden, så skal fisken også undersøges. Skældprøven tager vi for at se, hvor gamle fisken er. De er lidt ligesom... og jeg klipper en lille bil, som vi kan bruge til DNA-analyse, og det gør finde ud af, hvor fisken de kommer. Viden skal gøre det lidt om tiden, men ikke så mange kilometer langt. 500 rundt langs kysten. Jeg går på de her ujævne kysterne. Kan I også hjælpe til med flere end 4.000 kapitser? Det er meget passende at spørge om det samme. Det bliver i hvert fald gratis pænere vejr her de kommende par dage, men det tager ikke. Det har regnet mange steder i dag, specielt her i den centrale del af landet, og det gør det altså fortsat også her til aften. Det er lidt en front, der ligger stille, og man kan næsten ane, at det er selv det her nedbør. Men i løbet af natten trækker det videre mod sydvest, og langsomt kommer det lidt ud af landet, så det efterhånden bliver tørvejr mange steder. Vi skal være opmærksom på, at temperaturen kommer lidt bedre, og den ellers ligger og hopper lidt omkring. Risiko for isglatte og sneglatte veje, i og med at nogle af byerne altså godt kan være beslutte eller med sne i nat. Kigger vi på i morgen, så er det altså også en lidt pænt. Men der er altså risiko for ellers generelt regnbyer i omkring Limfjorden, altså at starte med først på dagen. Og ud på dagen, der kan det sådan, sandsynligvis godt være, at Bornholm og Sjælland kan godt komme over i Jylland også. 4-7 grader, frisk eller en hård vind her fra Østdag, som vi godt kan drille pænt i morgen. Et par dage frem, så er der med svagt stil, men som vi nærmer os, vi kan komme en kraftig vestenvind i regn, og ja, 8-10 grader, så det er... Superliga-kampen bød blandt andet på topkampen mellem FC København og Brøndby samt vigtige led. Til at lugte lidt af guld, eller kunne Brøndby slå FC København og bringe bare lidt spænding tilbage i toppen? Farvebjerg og Jysk opgør her til aften, da AaB og AGF kæmpede om vigtige point i Nordenspillet. Magasinet. Og vi begynder Brøndby og FC København og spørgsmålet. Bliver de borgule de første i den her sæson til at slå mesterne og kan holde lidt spænding tilbage i toppen i dag? To bedste hold i Superligaen er en kamp mellem nummer 2 Brøndby og nummer 1 FC København på et udsolgt Brøndby. Fornemmelse, når de her to klubber mødes. Der er 10 gode fantastisk stemning om kampen skulle vinde. Man er i hvert fald øjne ind for at komme tilbage, så er det vel mere at vinde af. Og FC København var i den grad var det fra start i første chance i kampen. Lad os sige, en af de udskældte spillere på lige med Mathias Sanke Jørgensen ved derbyet. Ny chance igen til FC København i anden opgang. Men det tager absolut ikke noget væk fra målmandsarbejdet på Frederik Rønnerov. Havner om, at han kommer på benene og også forpareret forsøget i anden omgang. Basse, men fik igen sig ind i en kamp. Der er Hanni Buntar med frispark. Den her gang lever rykker. Og vil tjekke en lille smule i vejen for at Buntar. Der er ikke kampen, det er præsenteret den tidligere lejesvend. Bliver et aftale, og her tager han så tingene i egen fodboldstøvle. Fantastisk spark udefra. I torsdags lignende mål mod Randers den her gang. Stor tyske Hanni Buchtar med fremragende sparkteknik. Anden halvleg efter 0-0 pause. Igen forsøg udefra den her gang af det jamaicanske. Ja,
Godnat YouTube, kan I sove godt? Jeg er på vej selv for at sove, så jeg slukker fjernsynet lige om lidt. Så nu ved I det, så jeg er på vej for at sove. Videre til to traditionsrige jyske klubber, der slås for at undgå nedrykning. Både AaB og AGF er i øjeblikket flere nederlag end sejre. Inden kampen afslører dog, at aarhusianerne var mest presset inden kampstart. Det blev en ny kamp, hvor der var alt for mange frustration, og for få øjeblikke er du det udvalgte. Angriberne var ofte langt væk fra de øvrige spillere, og når bolden endelig blev sat op mod dem, ja, så var den indbyrdes. Og heller ikke når AGF har tilløb til en chance, er timingen til stede. Så får vi lige bølle med, og egen kan I bare se, ved I. Det nu ved I ikke. Godmorgen YouTube. Har I sovet godt, fordi det har jeg.